Hej kære alle sammen, så er vi for alvor ved at tælle ned til Karmaklubbens anden nytårsfest over i dejlige Aarhus. Vi står for alle praktikaliteterne, og jeg har i dag været ude og købe en masse af sådan nogle her til at lægge på bordene. Og så er det jo sådan i Karmaklubben, at det er en stor, glad dansefest for alle mennesker, der har lyst til at komme og feste med. Og særligt til nytår, der er der nogle gange, hvor folk lander i situationer, hvor de af en eller anden grund ikke har nogen at gå til nytår med. Og det kan være, at kæresten eller ægtefællen har nattevagt eller aftenvagt. Det kan være, at der er kommet sygdom. Det kan være tusind forskellige ting. Så i Karmaklubben, der har vi sådan et fænomen, der hedder solobord. Og der har jeg også lavet et lille skilt, og jeg blev så glad, at jeg så solo, at de tre første bogstaver, de dannede ordet sol. Den har vi ikke set så meget af her i København, hvor jeg sidder. Så har jeg lavet en lille sol. Så vi har et solobord for de gæster, der af den ene eller anden, eller den tredje årsag, kommer til festen alene. Vores vidunderlige Karma-ambassadør, Anne Mette, hun tager sig specifikt af det bord. Så der er den mulighed i hvert fald. Så ingen skal være bekymret for at komme til Karma-fest og tænke, åh nej, hvad hvis der ikke er nogen og sidde sammen med, fordi det er der. Og der er tusind årsager til, at folk de dukker op alene. En anden ting, vi også gør, det er, at vi har de her små spørgsmålssedler, som jeg har printet ud. Og de ligger ikke ved hver plads, men de ligger ved hver anden plads. Og jeg har faktisk to varianter af dem, så der er lidt at vælge imellem. Her, du nu. Og det har vi faktisk haft i alle de gange, der har været nytårsfest i Karmaklubben. I København, der har vi ikke nytårsfest i år, men vi har haft det, jeg tror, 5-6 gange, 5 gange tror jeg, tidligere. Og der har de altid været der, de her. Og det er fordi, når man sætter sig ved et bord, nogle gange har man bare en kemi med de folk, man sidder sammen med. Hvis man sidder fejrer den sammen med venner, eller hvis det er bare folk, man måske kender af omveje nogle gange, så kan man jo løbe ind i folk, man måske går til, det ved jeg ikke, vinterbadning, eller hvad hedder sådan noget, jazzballet, eller brændehugning, eller hvad det nu, eller løbeklub, eller hvad, arbejdsplads har vi også nogen, der er med hinanden. Så kan det være meget rart at have en eller anden måde at sætte samtalen i en bestemt retning. Det kender jeg sikkert godt. Jeg ved det fra mig selv. Nogle gange så har jeg været inviteret til en fødselsdag, hvor jeg har kendt dem, der holdt fødselsdagen selvfølgelig, og har måske ikke nødvendigvis kendt de andre mennesker, men så har jeg tænkt, det blev sådan lidt en træ samtale. Og det har jeg taget ved lære af, og så har jeg opfundet de her små spørgsmålskort. Og der er alverdens spørgsmål. Der er for eksempel, hvad er det bedste råd, du har fået? Det bedste råd, jeg har fået, det er, gå efter det, der giver ro. Så er der, hvad kunne du tænke dig at justere ved dig selv? Jeg kunne godt tænke mig, at kunne stå tidligere op. Så står der, hvilken ting er du glad for ved dit udseende? Jeg er glad for mit hår. Og så er der en masse andre spørgsmål. Så er der sådan, på den anden der er der sådan et spørgsmål som, hvad er det bedste personlighedstræk hos henholdsvis din far og din mor? Hos min mor, der er det, at hun er... hvad er det bedste med min mor? Det er, at hun er let at glæde. Og min far, der er det, at han er venlig ved fremmede mennesker. Hvilke tre ting vil du se med på en øde ø? Den vil jeg lige skulle tænke lidt over, kan jeg godt mærke. Hvordan slapper du bedst af? Jeg slapper rigtig godt af, når jeg går tur. Hvad vil du gerne opleve i 2019? Jeg kunne godt tænke mig at komme ud og skyde med pistol. Af en eller anden grund. Hvilken kendt eller ukendt person vil du gerne følge gennem 24 timer? Der kunne jeg godt komme på mange. Det kunne jeg godt. Hvad er din livret? Pizza? Hvor ønsker du dig? Der er alle mulige ting, sagde jeg. Er let kategori og lidt dybere. Men der er ikke nogen, der er sådan noget, hvor man skal krænge sit hjerte ud overhovedet. Og ellers så kan man altid sige, det ved jeg sgu ikke. Næste spørgsmål. Så der er noget, man ikke lige ved, man skal sige til. Det, jeg også kan sige, det er, at fra erfaringerne i København, der har vi... folk bruger faktisk ikke de her særlig meget. Det er meget rart, de er der, men vi har erfaring for, at folk skulle sludre meget godt, og det er virkelig, virkelig dejligt. Så jeg glæder mig virkelig meget til vores nytårsaften. Og hvad er der mere, jeg kan fortælle jer? Jo, jeg kan også fortælle jer, at de er allerede i gang med at dække op i turbinehallen. Og de glæder sig til at se os. Det var meget sjovt, hende der er vores kontaktperson, der hun fortalte, at jeg snakkede i telefon med hende for en 14 dages tid siden. Og hun sagde, ja, personalet glæder sig vildt meget. Der var mange af dem, der var sidste år. Og det er faktisk noget, vi ofte oplever i Karmaklubben. Det er, at
de steder, hvor vi holder festerne, der synes personalet, at det er virkelig fedt at være på arbejde, når vi er der. Og det er simpelthen fordi, det er generelt en virkelig dejlig forsamling mennesker. Når man sådan tiltrækkes alt det her med danseglæde og det her med god karma, og især det her med at gå tidligt i byen. Altså det virker som, at folk, der sådan synes, at det er en fed idé, at de har også sådan andre ting til fælles. Og det er rigtig, rigtig, rigtig rart. Hvad har vi mere at fortælle? Jo, så har vi en del gæster, der har reserveret bord. Vi har en del af sådan nogle vennepar, og venner og venindepar, altså nogle grupper, der kommer og gerne vil sidde sammen ved bordene, og så holder de ligesom deres lille nytårsmiddag og deres lille fest i vores store fest. Det er super fedt. Og så har vi Brian, som er DJ. Han er også klar, og han glæder sig, ved jeg. Og som I kan se andet sted her omkring videoen, enten oppe eller nede, eller ved siden af et eller andet sted, der vi kunne se et link til vores officielle Spotify-liste, som er Karma Klubbens musikmenu. Så der kan I få et lille hint om, hvad der foregår. Eller ikke, hvad der foregår, men hvad der er af musikalsk udvalg. Og der er over 460 sange på, så vi kommer også til at høre dem alle sammen. Men I kan i hvert fald få en idé om vores musikstil. Så kære mennesker, kan I nu have det rigtig, rigtig godt. Og så ses vi nytårsaften. Jeg glæder mig umanerligt meget til at se jer.